Vil det ikke være nemmere med at få det sagt? Du ligner Katrine, da hun fik dig inde. Katrine, skal lige holde af det. I din alder er det vigtigt at tænke på helbred. Kun skål, mad, dyrke yoga, undgå alkoholelse, gå tidligt i seng. Eller gør præcis, hvad du har lyst til at nyde livet. Hjerteligt tillykke med fødselsdag. Kærlig hilsen Julie, Morten, Anja, Katrine, Thomas, Frederik, Gitte og Martin. Tak skal du have. Tak skal du have. Hvad så? Pas lige på. Vi skal passe meget på. Er du klar til at hvad fanden er det? Bulli, har du ikke 2 hænder? Nej, Katrine. Hvad fanden? Nej. Den skal du have på til min fødselsdag. Nej, måske ikke. Hvornår skal vi ind til? Hold da op. Nej, jeg glemte at give en maler på. Nå, hjertelig tillykke med det 70 år bedste. Her bedste, du vil sige hjertelig tillykke med det. Så må vi gummihøjse der fra mig. Så du skal ikke fryse som fusser, når vi vil gå aftentur. Kys og kram også godt. Nej. Ej, det er jo flot. Nej. Det var rigtig flot. Ja, det må jeg nok sige. De var da lækre, de støvler der, var. Hold da op. Så har vi også en på dansk med i dag. Hvis damerne ikke gider, så står der altid en dame, der gider. Tusind tak, ja. Ja, det er sgu da godt fundet på, hva'? Ja, det er fint. Nå, skal vi nok. Skal hun rykkes? Ja. Kan du ikke få det? Stå henne ved. Nå, skal jeg stå ved siden af? Ja. Læg armen over. Og luk hånden op. Kys din mor. Ej, hvor sjovt, hva'? Den skal stå ude i haven. Hvad er det, vi har flyttet hende herhen? Er det Moser. Den der fiskehøjne er væk. Hun er tung. Vi er nødt til at tage hende med en ben. Godt, Katrine. Du er altid så god til at sige det.